man får en decideret træner mave, og så man bliver stærkere der. Også for eksempel hvis du skal skyde i håndbold, eller hvis du skal lave spring, eller gymnastik eller fodbold. Er det rigtigt? Så bruger man primært mavemusklerne, men man bruger også rygmusklerne og brystmusklerne og lidt ben også. Så det er godt. Målet med den her mavetræning, det er, at man får en veltrænet mave og en stram mave, og plus så kan det hjælpe en meget i en sportsgren. Jeg er opmærksom på, at hvis man stadig har ondt efter 2 dage, så har man nok gjort noget forkert.